Jonas Dahl. Det ender med et 1-0 nederlag til HSV's U23 hold. Hvad er det, som vi gør mindre godt i dag? Ja, hvis vi starter med det, vi gør mindre godt, så scorer vi ingen mål, og det er mindre godt i set i lyset af, at man skal score mål for at vinde en fodboldkamp. Det vi gør mindre godt også, det er, at vi i for store perioder kommer til at løbe efter dem. Vi tillader dem for ofte at spille rundt om os, og det kommer til at koste en forfærdelig masse kræfter. Der er nogle gange, hvor vi sidder lidt for langt fra dem i vores udgang, hvor det er, at vi kommer til at halse lidt efter, og det som sagt koster kræfter. Og så er det lidt sværere med organisationen, når det er, at man kommer til at løbe lidt efter. Og så den tredje ting, som vi også lige har taget fat i herinde, det var, at vi kommer til at smide for mange bolde. Vi er ikke dygtige nok, eller vi er ikke dygtige nok i den her kamp til at holde fast i bolden frem på banen, hvor at vi så kan sætte spillet fra. Så der tabte vi for mange bolde, hvor vi så skulle til at lave de her returløb og ned og stå i vores udgang og på boldside og alt det her, som vi jo tæsker igennem derude og derind. Så det er jo nogle af de ting, som ikke gjorde så godt. Og hvad er det så, vi gør godt, som vi skal tage med videre til kampen mod Vendsyssel på næste søndag? Nu håber jeg lige præcis, at det er jo det spørgsmål, du så vil stille, fordi heldigvis var der også rigtig mange lyspunkter i den her kamp. Altså, vi spiller faktisk en rigtig, rigtig fin defensiv kamp, til trods for, at de scorede et mål, som er vel lige præcis i den situation, var reddet lidt forsvarsspil, det må vi da nok sige. Men derudover, så synes jeg faktisk, at vi spiller en rigtig, rigtig fin defensiv kamp, og der er ikke mange gange, at Nybo han skal i aktion i dag, så det skal vi i hvert fald tage med os. At selvom modstanderen har bolden meget, jamen, så er det ikke ens betydende med, at de skaber chancer på os, og det er i hvert fald betryggende. Jeg synes også, at i første halvleg, der spiller vi rigtig godt på bolden. Jeg synes også, at vi skaber nogle af de chancer, der skal til. Men som jeg sagde før, så døjer vi lidt med at score mål, og det tror jeg hænger lidt sammen med, at vi ikke får prøvet chancen, altså får trykket af udefra og får hammeret på kassen, når det er, vi har muligheden. Altså, vi vil gerne spille den ind, så den ligger til sådan lige en tab ind eller en dribling ind over stregen, men det er sjældent, vi får lov til det. Så en gang imellem, så skal man også tage chancen udefra, og det her berømte ordsprog med, at man misser 100% af de skud, man ikke tager, det er nok meget godt at få i spil her, fordi det er lige præcis det handler om. At vi har jo muligheden, vi kommer derop, og vi skal egentlig bare sparke på kassen, og så må vi jo håbe på, at de går ind. Og er der en ud af de, jamen lad os bare sige, at vi havde 10 muligheder for at sparke på kassen i dag, og der bare en af dem, der går ind, jamen så spiller vi jo 1-1, det siger sig selv, men når vi ikke ud af de 10 gange forsøger det en eneste gang, jamen så er det klart, så ender det jo, som det gør, med, at vi ikke får scoret. Men optakten til det, altså det kan lade sig gøre, og vi skal forsøge at blive ved med at øve os i at hugge på kassen. Og så snakkede du om inden kampen, at du godt kunne tænke dig, at holdet måske prøvede at spille lidt mere direkte i dagens kamp. Hvordan synes du, de lykkedes med det? Åh, ikke sådan helt vanvittigt godt, fordi Haraldsfarve, de stod ret højt på banen i en stor del af kampen. Og det var der, hvor at vi også synes, vi ikke gjorde det godt nok. Det var jo ved at spille op ved fødderne og så tabe bolden der. Og der kunne jeg godt tænke mig, at vi spillede mere direkte, få den spillet ned bag ved deres bagkæde og i øvrigt også få den flyttet noget mere fra side til side, men vi må også give kredit til Hamburg. De var gode i dag til også at komme højt op og lægge et godt tryk på os, og vi blev stresset i vores opbygningsspil, uden at det så skal være sådan, at jamen, det kan alle hold bare gøre imod os, fordi jeg synes også, at vi fik spillet udenom i perioder, men også der, desværre fik vi så tabt bolden, men jeg kunne godt, vi gjorde det nogle gange, og de gange, vi gjorde det, så det rigtig godt ud. Erik har en fantastisk aflevering frem til Anders ned i det dybe rum og i første halvleg, og der er vi tæt på at få en stor mulighed. Så vi gjorde det nogle gange, og så lad os bare sige, at jeg er omkring 60-70% tilfreds med det, men jeg vil altid gerne op på 100. Tak for det, Jonas. Velkommen.